Og kylling, det smager ikke særlig godt, fordi det smager godt. Jeg hedder Ask. Ja, det ved jeg godt, hvad jeg siger. Det kan man ikke. Skal man kende? Kan man ikke? Jeg har sendt en sms til ham. Jamen, jeg fik også en. Men jeg har ikke dig som ven. Jamen, jeg kan ikke skrive til ham, fordi vi har det samme brev. Jeg skal til min kise, så kan jeg gå have nogle andre monster. Det har min kise. Så Robin, kan du så bygge en sidste ting, og så kan vi sige, at videoen er slut? Ej, hvorfor? Ja. Fordi så kan du lave en toer og en tre. Jeg vidste ikke, der var så godt. Man kunne ikke bare nå til kontakter. Jeg læste alle dem igennem. Kunne man ikke bare slette beskederne? Så var sådan en anden. Fordi det er noget sukker. Hvis jeg kan lave det sukker. Jeg tror, man kan lave sukkerbrand. Hvad skal du bruge sukker til? Til en kage måske. Et mand. Man skal have 3 stykker. Nå. Så kan han lige lave et til med den sidste sukkervare, han har. Jeg ville ikke godt at skulle en landsby, hvis jeg kunne få gulerødder. Skal du ikke til at sove, Robin? Jeg er ikke nogen seng. Du har ikke nogen seng. Så kommer der zombier. Skal du så bare afslutte episoden, og så i den næste episode kan du lave en seng, og så kan det også være, at der er en af os, der Nej, gør. nu skal vi ud og købe zombier. Nå, Det Det er det. var en time måske. Ej. Men så kan man komme her. Her. Ej, et skelet! Ej, dumme skelet. Dumme skelet. Wow, jeg vil lige. Du rendte mig. Har du fået en Wow. operation fra? Ej, yes. Har du rammet mig aldrig? Står det til at ramme? Wow. Ah! Wow. Dumme stemme for. Et for. Et for. Et for. Wow. Ah. Nu løber jeg hen til mit hus. En landsby. Jubi, en landsby. Jubi, en landsby. nej. Nu jeg har ikke nogen besked til mig. Jeg vil gerne. Wow, en jungle. Ups, jeg kom til at skrive til dig. Jeg ville have skrevet til mig. Så kan du bare kopiere den. Nu kan du ikke lige stå monstre fra. Ja, men det Skal monstrene slås fra? Ja. Nå, jeg siger dig. Det gør Så jeg jeg jo, kan Robin. ikke Skal. der. Prøv at se, så løber jeg. Eller hvor lige med søgeliv af en spændende menneske. Ikke også. Hedder ikke også monstre. Sådan der. Okay, ikke lide monstre. Og så er den øverste. Okay, jeg tager ikke lige, hvis du triller mig. Nej. Jeg driller dig ikke, jeg slår den fra. Hvor er mit bjerg? Robins bjerg i sigte. Et æg. Dejligt. Hvem er du mig? Sarah? Nå, du kan ikke skrive til mig. Nå, men jeg kan skrive til dig. Nå, jeg kan du ikke skrive presset til på det tidspunkt? Nej. Oppi. Au. Filme. Men det havde jeg også. Hvorfor vil du gerne se, når jeg sender noget til dig? Kanal. Nå, du skal. Nå, hvorfor har du skrevet, nej, jeg skal ikke? Nå, det var fordi jeg kom til. Jeg ville sende det til mig. Jeg skal filme. Vi skal være stille. Og nu tror jeg lige at gå hen og finde min landsby. For jeg fandt min Ej, landsby, lad og det. så døde jeg af det der dumme som. Jeg skal til opladning. Jeg skal. Det går smart. Hey, hvor er min landsby hen? Nej, den er heroppe. Men min har ikke noget strøm. Og på bjerget. Nu skal vi op på bjerget. Op på bjerget. Det var griner, det der.
med mig? Yuppie, Jessica, kom op. Fordi vi er lige i gang med en samtale. Jeg skal bare ikke snakke med hinanden. Må jeg op til min landsby. Og så kan jeg finde den igen. Den er derovre. Med så meget hurtigt liv. Så er det samme ikke langt. Jeg kommer til min landsby. Yuppie, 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 yuppie. Jeg er ikke også en landsby. Jeg kender på. Jeg elsker en landsby. Nå, men så er det også lykkeligt, så kan du afslutte den, Robin. Jeg skal bare lige... Jamen så, fordi Robin, prøv at se, så er der spænding til den næste episode, kan du se det? Sådan. Så skal du huske at sige, det var alt for i dag. Robin, så Robin, så skal du lige stille dig foran fjernsynet. Det var for i dag. Og så skal du lige sige, vi ses i næste episode. Vi ses i næste episode.